Som månedens ure i januar måned 2017 har vi valgt dette genfærd-ure. Genfærd er et grossistnavn. Det er et ikke særligt stort. Det er i en stålkasse, altså 100% rustfri stål, og skruet på af bagkapslen, som vi så tager af. Og inde i det sidder der et AS-værk, og AS står for Adolf Schildt. Det var en fabrik, der lavede urværker, en såkaldt roværksfabrik. På fransk her hedder det Ebauche. Man laver altså værker, som man sælger til andre urfabrikker. Dette er et AS, og AS-fabrikken blev grundlagt i 1896. Der var i 1960 1200 ansatte på en fabrik på 9000 kvadratmeter. Fabrikken lå i Grinchen uden for Biel, sådan for foden af Jurebjergene. Det var rigtig gode værker, som kan gå i rigtig mange år stadigvæk, selvom det her har gået i 50 år. Som man kan se, uroen med inkablok, fjederhus og dør beregnet til en sekundviser i centrum.